til du har alle svar, men det er tit alt for sent. Hvem kan se, om det er det, du har ment? Og hvad betyder det? Bare alle gider okay. Det vil vi kan læse på. Vi har meget at nå endnu. Livet er der, hvor tingene sker. Det vil vi da blæse på. Vi